creatures of this mystical land have guided us. Mit navn er Ali, og jeg er 26 år. Jeg har danset breakdance i 10 år. Jeg synes, at Streetmake kan give de unge et samlingspunkt, hvor de kan mødes, og hvor kulturelle forskelle kan møde hinanden egentlig, og derved kan man få bedre fællesskab, hvilket også er en stor faktor for en grund til, at Streetmake skal komme til Esbjerg. Ellers kan man også udvikle de talenter, man har i byen, hvilket giver dem et sted, hvor de kan træne dagligt, frihed til at træne og frihed under ansvar, netop, som Streetmake egentlig er et godt billede på. Og netop at tage gadefaciliteter og bruge dem også. Det er helt klart et sted, vi mangler. Vi har nogle steder, hvor vi kan træne en gang imellem, men vi har ikke decideret et sted, hvor vi nærmest vil sige, det her det er vores sted, og vi gør lidt med det, sådan som vi vil. Det savner vi, det gør vi. Og netop at de er samlet, tror jeg, at de kan give en følelse af, at man føler sig hjemme og giver sig fuldt ud, når man er til de træninger, og ikke måske trække sig lidt væk, fordi der ikke er så mange rundt omkring, som gør det samme. Så det tror jeg, det kan netop styrke det fællesskab, som vi snakker om tidligere. Grunden til, at jeg synes, at vi skal have en Streetmake i Esbjerg, det er, fordi der ikke er særlig mange tiltag for unge skatere i Esbjerg. De fleste skatespots, der er rundt omkring i byen, de bliver hurtigt spærret af på grund af larm og støj osv., så det generer mange naboer. Det er vi lidt trætte af, også skatere. Men det vil være en fordel, at flere forskellige gadeidræts, eller hvad kan man sige, eller kulturer, de kommer ind og bliver samlet. Altså det vil få flere unge til at snakke sammen, og ja, det vil nok skabe et bedre kammeratskab og et federe hold, hvis man kan sige det sådan. Jamen, vi skal have noget hjælp udefra, fordi at der sker for lidt. Der er for meget fokus på mange elitesporter her i byen. Altså, vi har brug for et nyt stadion, mener de kommunale jo selvfølgelig, og vi har brug for sådan nogle ting, hvor at alle os, der dyrker sporter, som ikke er lige præcis elitesporter, eller normale gade, eller sporter som fodbold og sådan noget, at vi mangler et sted ligesom, til at skate og til at dyrke parkour og forskellige ting. Jamen, jeg maler faktisk kun her. Jeg er nybegynder, så det er lige her, jeg folder mig ud i hvert fald indtil videre. Det er strømmescenarie. Det kunne være, ligesom vi ser i nogle af de andre byer, at vi havde direkte ned til toglinjen, som vi jo gerne vil kunne repræsentere, ikke? Og havde en stor lang væg. Eller på samme måde fik, altså bare have lov til sådan et sted her, eller ligesom en parkeringskælder, der er henne med masser af pæne væg på, hvor vi kunne gå og male. Og det, der faktisk er vigtigst, det er egentlig bare at have nogle rammer, hvor det er muligt at være kreativ i. Altså det vil være lækkert, især fordi, at så vil det blive lovligt at male hernede. Plus at der vil være måske lidt mere sammenhold hernede i, fordi vi er jo nogle tætte drenge, der er hernede, og bruger tid på at begynde at rydde lidt op hernede og fælde lidt træer af de ting. Og lige nu så er det jo måske ikke så godt, men det kunne blive rigtig fedt, hvis det var en del af et eller andet. Vi er i gang med noget CrossFit. Lige nu har vi ikke nogen CrossFit-box i Esbjerg, men vi prøver at lave lidt sådan, så vi kan se i baggrunden ude i det ting. Altså, det ville da være super fedt at kunne være en del af et streetsted. Det kan give alle i Esbjerg noget i forhold til den kultur, vi bringer med ind. Kulturen i CrossFit er meget community-orienteret. Den er meget sådan inkluderende. Jeg tror, vi ville få vist resten af Esbjergs, og måske særligt ungdommen, som er dem, der står på skateboard nu osv., at CrossFit er for alle. Det kunne være fedt at have et Streetmake her, hvor man kunne spille basket her i Esbjerg, fordi at vi har en masse små baner i Esbjerg, hvor der er folk, der spiller, og det er sådan fordelt ud af det hele. Hvis vi fik et Streetmake, så kunne vi alle samles hernede. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at der er mange paralleller mellem graffiti og skating og basket og så videre, alt der i Esbjerg. Og vi mangler bare et sted, hvor vi kan samles, hvor vi kan gøre det hele sammen. Hvis det er godt vejr, så er vi hver dag nede på banen ved biblioteket, så er vi cirka 15-20 folk næsten hver dag her i sommerferien. Det kunne være dejligt, hvis det var en indendørs bane, fordi så ville vi ikke have problemer med vejret. Så kunne jeg også godt tænke mig nogle gode kurve. Det har vi ikke nede på biblioteket. Det kunne være fedt.